skal lave den der Ask Us video, og vi har fået nogle spørgsmål, tror jeg nok. Ja. Signe Stars Rasmussen. Kan I lide ost? Nej. Nej, smager ulækkert. Ketchup eller remoulade? Ketchup. Ketchup. Hvad synes I om mig? Mosset. Laver nogle meget mærkelige smiley'er. Det går sgu da. Du er sød. Du er sjov at skrive med. Så er du en mega nice person. Nævn et øjeblik for livet. Det var simpelthen i går, der fik verdens største orgasme. Og jeg så, at han fik orgasme. Det er fucking stort. Ej, det er faldet igennem et vindue. Hvad? Det er faldet igennem et vindue. Ja. Det er dejligt at falde igennem et vindue. Is eller slik? Is. Slik. Lækkert. Lange forhold eller mange? Lange. Lange. Rigtig lange. Nej. Største drøm? Ved jeg sgu ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det ikke. Nej. Kæft. Jo, den der hule. Yndlingsfilm? Bollevenner. Den er dejlig. Pornofilm. Nej, bollevenner også. Du er så klam, Miki. Ej. Drømmedate? På McDonald's med julemanden. Nej, jeg ved det sgu ikke. En tur i julemandskage. Allerede fødselsdag. 13 år. 2. november. 13 år. 18. april. Seriøst, 18. april? Nej, 3. april. Hvor er min... Din hvad? Min kasket? Jeg tager en kasket. Den bliver så. Det er så sexy, min kasket. Du har gjort den mindre, Miki. Nej. Nej, det er ikke sexy, nej. Jeg sagde, at den var sexy. Jeg sagde sgu ikke, det så sexy ud. Julie Nielsen. Hvad synes I om mig? Du er meget sød. Tror jeg nok. Spørg Kasper. Jeg kender dig ikke. Jo, jeg har gået i børnehaven med dig. Mit udseende fra 1 til 10. Hvad var det, jeg sagde før? 6, ikke? Jo, 6. 6. Det vil jeg sige det der. Det er Julie Hansen, det der værkersprog, der hun har skrevet. Hvem ej heraf drømmepige? Nej, drømmepige. Hvem ej heraf drømmepige? Hvem ej heraf? Hvem ej heraf drømmepige? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Aner det ikke. Hvad synes I om mig? Du er kedelig. Spørg Kasper. Du skriver alt for meget. Hardy Jørgensen. Hvad synes I om mig? Kender dig ikke. Kender jeg heller ikke. Skal vi skrive eller snakke med sammen? Spørg Kasper. Nej, for det kunne være, du sådan en fin. Nej, det ved jeg ikke. Kender dig ikke. Louise, Maja og Kok. Hvad synes I om mig? Kok. Ja, det kunne godt lyde forkert, ikke? Du er meget sød. Nogle gange. Er du også irriterende? Jeg kender dig ikke. Jeres første indtryk. Førstehåndsindtryk, tror jeg. Jeres første indtryk af mig. Kan jeg sgu ikke huske. Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set dig. Jeg har sikkert, at jeg kender dig ikke. Jeg er køn og grim. Midt imellem. 50-50. Er jeg sød eller dum? Kender dig ikke. Midt imellem. Tror jeg. Ja. Signe Blandt. Tror jeg nok. Hvad synes jeg om mig? Du er meget sød. Signe Blandt, hvad fuck snakker du om? Ja. Nej, Jørgen mangler hendes udseende og personlighed. Ej, det skal vi. Det har vi sgu da ikke sagt, hej. Har vi ikke? Nej, vi har ikke. Nå, ja, sorry ikke. Du behøver ikke hakke ned på mig. Du er meget følsom. Mit udseende fra 1 til 10. 5. 7. Min personlighed fra 1 til 10. 6. Kender dig ikke. Jeg skriver med 3 ord. Kender dig ikke. Ved du hvad? Blondine. Signe Blandt. Hvad synes jeg om mig? Du er sød. Så er du totalt lækker, ikke? Ja. Nå.
Bare Mikkel. Jeg synes, hvorfor lidt? Det synes jeg. Kender dig ikke. Kender dig ikke. Det løb meget mærkeligt, så jeg så dig i går live forgårs. Det er okay med Niklas. Mit udseende fra 1 til 10. Ej, du tager på webcam. Nå. Mit udseende fra 1 til 10. 8. Ja, 8. Min personlighed fra 1 til 10. 9. Kender dig ikke. Jeg er pæn eller grim. Pæn. Du er meget pæn. Blondine eller brunetter. Brunetter. Blondiner. Slik eller roulade. Slik. Jeg ved ikke, hvad roulade er. Så slik. Roulade. Ved du hvad roulade er? Så himmelroulade sådan noget. Ja. Nå, det er de der. Er det ikke de der runde? Jo. Nej, det kan jeg sgu ikke lide. Sig en ting, jeres drømmepige skal have. Du skal have et hjerte. Du skal have smuk personlighed. Ja, rigtig smuk personlighed. Det er jo bare dejligt. Cassandra Kramer, tror jeg. Hvad synes I om mig? Du er meget sød. Det er dejligt. Jo. Det er dejligt. Nå, der. Jeg kender dig ikke. Mit udseende og personlighed fra 1 til 10. Dit udseende 7, og din personlighed 6. Jeg vil se den. Du har set den mini. Jeg har aldrig set det før. Jo, du har sgu da. Kæft, mand. Okay. Nu den der i fod så helvede. 7. Nu er det dig, der spiller spørgsmål. Kender dig ikke. Nu er det dig, der stiller spørgsmål. Ja. Nu er det dig, der spiller spørgsmål. Jeg gider ikke noget. Stil lige sidste fra jer. Okay. Smukke eller grimme? Smukke, selvfølgelig. Smukke selvfølgelig. Wannabe. Der er mere. Altså, det kommer også lidt af på personligheden, ikke? Ja, lukker du døren eller der er ikke for varmt. Men jeg vil have din hat. Ja, den er dejlig, den her hat. Hallo? Der er ikke nogen for helvede. Nej, Slap af med wannabe. Ej, gud. Vi er stadig dig. Hvad? Vi er stadig dig. Ked. Jeg har kun 16% tilbage. Det er lige meget. Jeg kan sende dig ikke fucking lækker. Nej. Spørg Kasper. Jeg siger ikke verdens dejligste pige. Spørg Kasper. Det ved jeg ikke. Jeg kan sende dig ikke lige så pænt som Megan Fox. Ingen kommentar. Hvad fanden er Megan Fox? Det ved jeg sgu da ikke. Er det ikke der er en pornostjerne eller noget? Aner det ikke, mand. Hvor fanden er det fra? Jeg ved det ikke, siger jeg jo til dig. Jeg siger det ikke lige så dejligt som JB. Nej, Jo, det er JB er verdens dejligste dreng. Ja, den er bare så dejlig. Jeg kan sende dig ikke verdens smukkeste pige. Nej. Ingen kommentar. Jeg siger det ikke bare universets lækreste pige. Spørg Kasper. Ja, spørg Kasper. Og hvor fanden låter min pige, det er lort der. Hvad er det så? Nogle af kommentarerne, de er ikke på min mobil. What? Hvorfor fanden er de der... Hvad er vi henne? Okay, Markus Rasmussen, hvad synes I om mig? Spørg Kasper, jeg kender dig ikke. Ja. Så tager du den du. Okay, hvor er vi? Hvad synes I om mig? Kender dig ikke. Sjov at være sammen med. Altså lige lidt bøsse. Lige smule gay. Savner du mig ikke ret meget, Niklas? No. Jeg savner dig så meget. Og altså, det er fandme sødt. Er I bøsser? Nej. Jeg kan bare godt lide JB. Nej, jeg er ikke bøsse. No homo. Markus, hvorfor har du et nummer? Ja. Det der kan du skrive i chat eller beskrive. Hvad synes I om mig, Maria Sørensen? Du synes nok. Ja. Jeg kan ikke fordrage dig. Mit udseende fra 1 til 10. 8.
Au. Mit ben, Mikkel. 8. Det må et ben. Bare gå ind på din film. Godt. Snak om det. Hvad skal jeg sige? Hvad for kob, eller hvad? Hvad er det for... Oh my god, din lort, det er det. Sig Ja, det du lige. skal fandme også gå ind på mobilen. Hvad siger du for navn? Det ved jeg ikke. Hallo, Niklas. Gå ind på din profil, Mikkel. Kan jeg ikke? Nej, for helvede. Kan du ikke læse, eller hvad? Nej. Nej. Okay. Ja. Niklas' mor spørger så, okay, hvorfor sover I hele dagen? Fordi vi godt kan lide så. Det er sjovt. Spørger Kasper. Hvad synes I om mig? Natalie Jasmine. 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 Kæft. Det er min bedste ven. Du er sød. Ja. Så er du. Ja, det er dig, Mikkel. Du skal spise nogle om vel. Jeg kan ikke fordrage dig. Nej. Du er sjov at skrive med, du er sød. Og så er det lidt sjovt at kræve nogle gange. Kun nogle gange. Så udseende fra 1 til 10. 8. 8,5. 8,5. Jeg vil lige så godt sige 7,7. Nej, 8,7. Jeg skal ikke sige 8,7, vel? Få min skrivepenge tilbage. Hvad? Var det alt? Tror jeg. Men min mobil den tager ikke alle spørgsmål. Og de computer laver den pisse lige nu. Så sig dog nej, din bøsse. Sjovt, nu skal du også ramme. Det er så sjovt. Jeg lukker den her. Okay, det er fint. Gør dem ikke. Tryk. Ja. Og det er bare en lille spam. Lille spam. Lille spam. No comment. Hallo? Hallo? Nej, det var det. Så kommer der lige om lidt. Så lige om lidt kommer der nogle flere, ikke? Fordi folk ikke kan finde at læse. Er det jo så ikke? Farvel.